Salam alaikum, hej og velkommen. Vi læser videre i profeternes kapitel, vers 17, og det lyder sådan her, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, i Allah den nådiges og barmhjertiges navn. وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاءَ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا لَاعِبِينَ. Og vi har ikke skabt himlen og jorden, og hvad der er imellem dem for spøj. لَوْ أَرَدْنَا أَنَّ نَتَّخِذَ لَهْوًا لَتَّخَذْنَاهُ مِنْ لَدُنَّا إِنَّا كُنَّا فَاعِلِينَ. Hvis vi havde ønsket at drive spøj, ville vi visselig have drevet den hos os selv, hvis vi overhovedet ville gøre noget sådan. بَلْ نَقْذِفُ بِالْحَقِّ عَلَى الْبَاطِلِ فَيَدْمَغُهُ فَإِذَا هُوَ زَاهِقٌ وَلَكُمُ الْوَيْلَ وَلَكُمُ الْوَيْلُ مِمَّا تَصِفُونَ. Nej, vi slynger sandheden mod løgnen, så den knuser dens hoved. Og se, den forsvinder, men ved jer for, hvad I tilskriver Gud. وَلَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَنْ عِنْدَهُ لَا يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِهِ وَلَا يَسْتَحْسِرُونَ. Og ham tilhører enhver i himlen og på jorden, og de, som er hos ham, vender sig ikke hårdmodigt fra tilbedelse af ham, og de trættes ikke i deres tilbedelse. يُسَبِّحُونَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ لَا يَفْتَرُونَ. De lovpriser ham nat og dag uden ophold. أَمِتَّخَذُوا آلِهَةً مِنَ الْأَرْضِ هُمْ يُنْشِرُونَ. Har de taget guder fra jorden, som vil oprejse dem fra de døde? لَوْ كَانَ فِيهِمَا آلِهَةٌ إِلَّا اللَّهُ لَفَسَدَتَا فَسُبْحَانَ اللَّهِ رَبِّ الْعَرْشِ عَمَّا يَصِفُونَ. Hvis der i dem, nemlig himlen og jorden, havde været andre guder end Allah, så ville begge visselig være gået til grunde. Men Allah er fri for enhver mangel og ufuldkommenhed, og ophøjet er han, tronens herre over alt, hvad de tillægger ham. Tronens herre over alt, hvad de tillægger ham. Ja. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Han kan ikke spørges om, hvad han gør, men de vil blive udspurgt og draget til ansvar. Det var det. På gensyn.